til HG-holdet. I dag vi fortæller om hvad det er, vi har lavet i løbet af den her uge, og hvad der skal ske her i aften. Musikhold, det er at prøve noget af bukserne for at få noget godt musik op at køre. For eksempel så har vi har Niklas bag trommerne, og han klarer det skide godt. Første dag han sad deroppe, jeg lover dig, hvor han lavede den sejeste rundgang nogensinde. Jeg har aldrig hørt noget bedre i hele mit liv. Så super godt gået, Niklas. Jeg synes, giv lige en hånd. Det er fandme godt gået, Niklas. Jamen, der går også lidt ryg på, at han er begyndt på at blive Havregårdens bedste trommeslager. Det har jeg altid også hørt. Jeg tror, vi har fået os ny bedste Havregårds trommeslager. Tillykke med det, Niklas. Ja. Kan alle i salen lige give Niklas en hånd? Det er godt arbejde. Mor, han er en af de bedre bassister. Han har lidt det der Jimi Hendrix, han har lidt det hele. Han vil gerne høre noget jazz, han vil gerne spille noget ordentlig musik, og det hele det skal gøres ordentligt. Der er ikke noget der. Mor, jeg vil sgu også sige til dig, vi klinger godt sammen, og du har styr på musikken, og du kan nogle akkorder, og det lyder pissegodt, når du spiller. Hvad har I ellers oplevet andre ting i den uge her? Vi har lavet sengen over, som er blevet rigtig fin, og Jannik har gjort et godt stykke arbejde. Nu må vi ikke glemme, at Jannik, han er fandme vores nye pedel her på HG. Han har fandme snart større armkræfter, end jeg har armkræfter. Han klarer det bare så godt, og han kan køre på havetraktor, og han kan gøre dit, og han kan gøre det, og stor hånd til dig, Jannik. Du har fandme, hold kæft, hvor har du gjort det godt. Jeg kan ikke sige mere, end jeg er helt... Vi er faktisk rigtig stolte af dig. Jeg er stolt af dig, Philip. Ved jeg er stolt af dig, og Claudia, hun er mundlam. Hun er fandme helt forelsket i det. Og Mads, vi har skruet, og vi har hæftemaskine. Fandme hejst anlæg op og ned, og vi har lavet tæpper. Jeg er fandme så glad for, at vi er venner. Men hold kæft, mand. Du bliver sgu da aldrig nogensinde tømmer, når du kvaser de der søm, mand. Nu synes jeg ikke... Og den skæve, og nej. Ej, okay, drenge. Nu synes jeg lige, vi tager en slapper, okay? Okay. Jeg har også oplevet noget mega godt. Der må høre. Pressen, som vi er på, der vil jeg gerne give sådan en rigtig stort hånd til Mikkel. Mikkel, han har haft det rigtig svært med skolen og sådan nogle ting, men jeg synes virkelig, Mikkel, han går ind i den der presse, laver nogle portrætter af folk og sådan nogle ting, og det synes jeg bare, vi skal give ham en hånd til, fordi det er pisse godt. Skide godt, Mikkel. Så har jeg faktisk også lige en ting med at sige her, angående med portrætter og presse og hele lortet, ikke? Vi har en hjemmeside, ikke? Vi har en hjemmeside, I går ind på her. I tager jeres telefon op på lommen. Så går I ind på Safari, hvis I har iPhone, eller går ind på Google, eller hvad du nu har for en telefon. Gå ind på internetbrowseren. Gå op i søgefeltet, altså Havregården med dobbelt A, news.skoleblogs.dk. I kan simpelthen gå ind og følge med, og gå lige ind og give en støtte og skrive nogle kommentarer, der er nogle konkurrencer, I kan få lidt grine af, og der er nogle nyheder, der er noget rapportage. Der er det, der værd i hvert fald. Lige præcis. En lærer, der hedder Jette på skolen, har lavet et hold, hvis der er nogen, der ikke rigtig har noget at lave, så de kommer derned, og så kan de sidde og hyggesnakke og det ene med det andet. Og der er Jason, hvor han har siddet Blandt andre, ikke? Jo, blandt andet Jason, Patrick, Victor. Nye dreng, Marius. Ja, Marius har også været der. Ja. Hvor de har siddet og lavet alt muligt sammen med Jette. Så De har ja, i hvert fald siddet og hygget sig i hvert fald, ikke? jo. Helt Det er også det sikkert. med Havregården, det er et skide skide hyggeligt sted. Han er nok den mest underligste person, jeg længe har mødt. Det der med, at han skal lave et meget seriøst skuespil, og stå og råbe og skrige, og snakke om røv, og snakke om patter, og snakke om hele lortet. Det er satanede ikke i orden, Marco. Hvor fanden komme op og få nogen på siden her. Sådan der. Altså på i fremtiden, ikke, Marco? Men ellers er det skide godt arbejde, det du har lavet, ikke? Og så har vi Sean. Og det er din boldgade, Philip. Det Ja. der med Sean der, det er lige helt dig. klart din boldgade. Ja, men Sean, han er bare den bedste skuespiller. Så har vi Morten. Og ham vil jeg gerne sige noget om. Morten, du klarer det fucking godt. Altså sidste år var du også sammen med teaterstykke med mig. Og den her gang, så går det kraftedeme igen. Du er fandme for sig. Ærligt. Jeg synes virkelig, at han skulle fortjene en hånd, okay? Ja, det er Morten.
kan godt gøre det lidt højere. Ja. Hallo. Sådan. Jeg synes, det er satan nede med flot, Morten. Ja. Emil fra pressegruppen. En mega god fotograf, har taget fucking gode billeder. Jeg har jo gået ind og se Igen. på de billeder, som han har taget på hjemmesiden. Havregården. Husk dobbelt-A, det er ikke med Å. Nej. Havregården news.skoleblogs.dk. Vi har nogle af de bedste voksne til at stå bag os i ryggen over pressegruppen. Vi har Helle, og vi har Lis. Helle og Lis, woo! Vi har Helle og Lis, som primært er vores guider. Og nu må vi altså ikke glemme Joachim. Joachim, det var fandme ham, der har gjort et godt stykke arbejde. Det var ham, der har lavet siden til os, og har hjulpet os rigtig meget. Så det er også godt gået, Joachim. Så ved jeg, at Rikke, voksen Rikke, har stået for det kreative, og har lavet nogle flotte kostymer, forhåbentlig. Dem har vi ikke set endnu. Men lavet nogle flotte kostymer til teaterstykket, og været med til at lave scenen, og male scenen, og få det hele gejlet op, og lavet rigtig godt stykke arbejde derovre. Vi har Anders, som sætter lyd og scene, og sætter det hele op, og sørger for, at det hele skal nok blive mega fedt i aften. Nå jo, for fanden, vi skal sgu da også give Kitty og Allan en hånd, for dem, der har lavet teaterstykket jo. Kitty og Allan, jeg glæder mig til at se jeres teaterstykke. Så ved jeg, at der er en meget vigtig rolle, som vi alle sammen glemmer. Lige nu. Vi sidder alle sammen og glemmer ham. Og hvem er det? Han starter med M. Og han er en vigtig person her på Havregården. Og det er faktisk ham, der er med til at arrangere det hele. Morten Jørgensen. Du skal have tusind tak for at være den forstander, som du er. Og du gør skide godt arbejde. Og jamen, der er ikke så meget andet at sige end tak for en fed uge. Og tak for det hele, Morten. Så jeg synes, vi alle sammen hele sagen skal give Morten en hånd for at være den bedste forstander. Og Claudia starter. Jeg går på her. Og Felix går på os. Tusind tak, Morten. Og alle sammen glæder til forestillingen. Det skal nok blive skide hyggeligt. Like os på Facebook.